Well, Betsy's not like me. She's out. Det må I godt. I lay sleeping, thought I held you in my dream. Oh dear, I was mistaken, and I hung my head and cried. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Og en særlig tak skal lyde til vores talere, Hanne Hansen fra Marstal, og Flemming Boye fra Dansk Folkeparti, og Jens Weiss fra Socialdemokratiet, og Morten Sukewicz fra Enhedslisten. Og velkommen til musikken, duoen, Karl og Finn. Jeg er glad for at se så mange mennesker, og det er helt overvældende. Er der nogen, der mangler nogle klistermærker eller noget postkort, så kan det købes hos Lykke, og I er meget velkommen til at støtte færgegruppen økonomisk på anden måde. Nu vil jeg give højtaleren her, eller mikrofonen, til den første taler, Hanne Hansen fra Marstal. Kan I høre, hvad jeg siger? Ja. Godt, tak. Jeg står her i dag som en borger, der ikke er medlem af noget politisk parti eller af nogen aktionsgruppe, men jeg vil gerne benytte mig af min frie ret til grundlovssikret ret til at tale i en forsamling. Arrangørerne af dette grundlovsmøde er færgegruppen. Deres mål er kendt af alle. Genoprettelse af Marstal-Rudkøbing-ruten. Det budskab har de været gode til at få ud gennem læserbrev, events, dukkerne, banneret på vandtårnet og meget andet. Er der så mere at sige om den sag? Ja, det synes jeg. Især i kølvandet på den polemik, der var på kommunalbestyrelsesmødet onsdag den 17. maj i Søby, hvor et flertal i kommunalbestyrelsen nægtede at give færgegruppen tilladelse til at opsætte 3 plancher. Begrundelsen var blandt andet, at der var for tætte bånd mellem færgegruppen og Dansk Folkeparti. Det er naturligvis deres demokratiske ret at nægte opsætning på kommunal ejendom. Men hvor er det småligt? Der er det vigtigt. Tak. Der er det vigtigt på grundlovsdagen at minde om, at ytringsfriheden også gælder dem, man ikke er enige med. Er der noget odiøst i at have en mærkesag og samtidig være medlem af et politisk parti? Nej, det mener jeg heller ikke. Med respekt kan jeg blandt andet nævne politikere fra SF og Enhedslisten, der kæmper for endnu et ambulanceberedskab, og den konservative regionspolitiker, der har etableret en hjertestarterforening på øen. Kampe man har taget, fordi man synes, at ambulancen og hjertestarterne manglede. Færgegruppen mener, at der mangler en færge i Marstal. Jeg kan ikke mindes andre, der har været ude i så strid modvind som færgegruppen i kampen for deres sag. Argumenterne mod opsætning af plancherne bunder i, at flere politikere er bange for konkurrencen af en færge i Marstal eller fra Marstal med en overfartstid på kun 40 minutter. I stedet for, som der stod i et læserbrev forleden af Bente Friis Andersen og Elis Busk fra Dansk Folkeparti, at kommunen kvit og frit får øget kapaciteten, her hvor der viser sig, at der vil blive brug for flere færgeafgange efter indførelsen af landevejsprincippet. Jeg er godt klar over, at der er rigtig mange følelser forbundet med færgeflytningen. En søfartsby uden en færge er helt forkert. Den er byens livsnerve. Det opdagede vi meget hurtigt, da den var væk. Havnen blev død. Restauranterne klagede over færre gæster. Vandrehjemmet over færre overnatninger.
Sportsfolk fra Langeland stoppede med at komme. Ja, eksemplerne er mange. Historisk set blev der i 1866 oprettet en dampskibsforbindelse mellem Svendborg, Rudkøbing og Marstal. Apropos situationen i dag, så klager Ærøskøbingboerne voldsomt over, at det var Marstal og ikke Ærøskøbing, der fik ruten. Få år senere forlængedes ruten dog, og man sejlede fra Marstal til Ærøskøbing et par gange om ugen. Så købingboerne har ligeledes oplevet ikke at have en færge. Men nu er der heldigvis lys forude for Marstalruten. For nu, som dengang, er der nogle dygtige personer, marstalere, med kendskab til faget og gode netværksforbindelser, der er langt fremme med planer om bygning af en færge til Marstal-Rudkøbing-ruten, med det gode navn Ærø-Expressen. Så kan Marstals tid som et appendix til resten af øen ophøre, blive det naturlige bindeled til Langeland med videre og få del i den opblomstring, man planlægger med blandt andet cykelturister fra hele verden. Vi kan blive en del af øhavstien, det bliver hurtigere for pendlere. Ja, mulighederne er rigtig mange. I nær fremtid bliver der mulighed for køb af aktier i AS Ærø-Expressen. En aktie kommer til at koste 1000 kroner. Til november er der kommunalvalg. Endnu en grundlovssikret ret. Jeg håber rigtig mange vil benytte den lejlighed til at sætte kryds ved nogle af de personer, der støtter genoprettelsen af en færge fra Marstal til Rudkøbing. Tak for ordet. Fortsat god grundlovsdag. Jeg siger mange tak til Hanne Hansen, og nu synger vi den første sang, som går på melodien Skulle gammel venskab ring for bord. Marstal færgen ring for bord og stryges fra vor min. Marstal færgen ring for bord og sejle for vor fjeld. Vi sejle langt fra barndomstid, vi sejle i vejr og vind. Vi kæmpe en kamp i mange strid, du er jord i vores sind. Den halve rejsetid vi har, den halve fjul vi bruger, den hele Riga snart vi tager, det gør i bøn og sur. Guds mening var en færge her, skulle sejle til vor havn. Rudkøbing er jo Marstal nær, at den kan gøre gavn. Forfædre de kæmpe brag, vi står til den igen. De ingen privilegier havde, de skabte Marstal selv. De steder sætte molesten, den over havnens is. Vi kæmpe alle vejr og vind for et sømands paradis. Første færge på vor ø, vi kæmpe vil med list. For dig, der vil vi alle dø, for den første skal blive den sidst. Men nu fra midten skal jeg se, vi ejer ingen havn. Vi ser sig som en
Ja, men det går strygende. Så vores næste taler, det er Flemming Boje fra Dansk Folkeparti. Godt. Jamen, goddag, og tak til færgegruppen for det, de vil høre mig sige lidt her i dag også. Jeg har altid haft en lidt anstrengt forhold til grundlovstaler, eller ret som jeg er lidt bange for dem, for jeg tænker, det er sådan noget meget højdragende og lidt filosofisk konsensus forherligende nærmest. Jeg kan godt lide noget mere pragmatisk at tale om, men nu får jeg så lejligheden til det her. Han har sagt så udmærket omkring Marstalfærgen, så mange specifikke ting, det vil ikke sige så meget om. Men der er jo en tradition for, at man i en grundlovstale taler lidt om demokratiet og demokratiets tilstand osv. Så hvis jeg skal give det ærøske kommunale lokaldemokrati et par ord med på vejen, så vil jeg så måske starte med at kommentere, hvad man kunne se som det bedste af det, og hvad man kunne se som det dårligste af det bagefter. Det bedste af det er nok grundlæggende, at euroborgerne er meget interesserede i deres ø, eller vores ø, og i de, også den kommunalpolitiske del af det. Det kommer blandt andet udtrykt i, at man har en af de højeste stemmeprocenter i landet. Det er ikke noget Ærø helt alene om. Det er sådan, at de cirka 4 små økommuner, der er, Fanø, Læsø, Samsø og Ærø, de ligger typisk i top i relation til det valgdeltagelsen. Det er sådan noget med 82% eller deromkring. Og det er jo flot, og det er jo godt. Så kan jeg også sige, at hvis vi ser på Dansk Folkeparti konkret, nu mestrede vi sidste gang, der fik vi så 2,6% af stemmerne på Søby valgsted. Og så var der folketingsvalg 2 år senere, der fik vi så 23% i stedet for. Og det er jo en væsentlig forskel. Jeg tror nok, selvom jeg måske er lidt tunge med til, at jeg har luret noget af grunden, det er, at det ikke er ret mange mennesker i Søby, der har ret meget til overs for, der er en spidskandidat ved Dansk Folkeparti, der gerne vil have en færge i den modsatte ende af øen. Men det kan jeg selvfølgelig godt være lidt irriteret over, men på den anden side set, så vil jeg da glæde mig over, at når man kan have sådan cirka 10 gange så mange stemmer til den ene lejlighed som til den anden, så er det der i hvert fald udtryk for, at folk de sætter sig ind i tingene, og det er jo grundlæggende godt. Det kan også være, at vi får en fremgang, det kan være, at vi får 3,6% i Søby næste gang, hvis jeg ikke begynder at sige noget andet om færger, og det er jo nok ikke stort håb om, at gøre. Så det er den gode del af det. Så vil jeg så sige, at den dårlige del af det ærøske demokrati, det ærøske kommunaldemokrati, det er, at man kan begynde at spekulere på, om man har sådan vores helt egen form for 2/3 diktatur her. Det går sådan, hvad går det ud på? Altså, kan man gøre hvad som helst, for det man har et flertal? Hvis der nu kommer en flink tysk turist forbi her, og vil forære os 1000 kroner for det, han tror, vi står for noget godt, vil vi også gøre. Og det er måske konkret, så er det dem med stråhanden, han vil give det til. Og dem, det er mig eller en af dem, der sikkert vil tage den på, men så har vi så 2 yderligere her. Så er vi 3. Så kunne man jo have den, vi vil nok have den ædle tanke, vi vil donere dem til færgegruppen. Men hvis vi var mere egoistiske, så kunne det være, at vi vil tage pengene i stedet for. Så har man måske en udgangsforventning om, at vi så vil dele dem i 3 lige store portioner. Det ligger måske lidt implicit i det, men det er jo ikke nogen naturlov. Vi kan jo også måske lave 2/3 flertal for, at vi fordeler det 495, 495 og 10. Og man kan jo ikke rigtig angribe beslutningen, hvis man vil spørge vores kommunalbestyrelse, for der har været et klart flertal for at lave den fordelingsnøgle. Man kunne sige, hvis der nu var nogen, der kom med 1 million her i stedet for, jamen så kunne vi måske også være, så vil vores gavmildhed og integritet blive lidt mere udfordret, så vil det måske være det bedste at lave en fond, der skulle bakke op omkring ærøspressen, eller simpelthen lade en fond købe nogle aktier i selskabet. Det håber jeg også, vi kunne blive enige om. Men igen, hvis vi så mere på vores egen situation, så kunne vi jo også dele 1.495.000, 495.000 og 10.000. Og så var det stadig med 2/3 flertal, at vi var nået frem til den fine løsning. Og hvorfor står jeg og snakker om det? Jamen det gør jeg nok især inspireret af den opgradering af den ærøske færgefart, som flertallet af kommunalbestyrelsen har lavet her for nylig. Vi kan godt blive enige om at gå tilbage fra 3 til 4 færger, og vi deployerer dem altså så på den måde, som I alle sammen ved, man har gjort. Og hvis der er mange mennesker i Marstal, der føler sig forbigået, eller føler, man forsøger på at myre Ærø-expressen ud, ja, det er ikke noget, der bekymrer mine kolleger i hvert fald. Så det synes jeg på en måde er lidt anstrengt. Er der mindretalsbeskyttelse i det? Ja, nu vil jeg helst ikke rose af andre partier alt for meget, men man kan sige, at det var en rigtig god ting, at man havde en indrigs- og økonomiminister, der var fra Liberal Alliance, der så ikke kunne sove roligt om natten ved tanken om, at en kommune brugte den her store pose penge fra landvejstilskuddet til at tryne privat initiativ. Så han forlangte at få dem delt på en fornuftig måde, og det skal han have tak for. Jeg foretrækker også at tro, at vores egen ordfører har arbejdet for sagen, men det er jo ikke alt, hvad der foregår bag Christiansborgs tykke mure, som vi får kendskab til. Så jeg håber, at til trods for den modstand, der er der,
altså i kommunalbestyrelsen flertal, at man må erkende, at man har ret på det her, og man ikke kan, så at sige, forhindre det, og det bliver en realitet i foråret 19, så vi kan have noget mere liv og noget kortere overfartstid og nogle bedre muligheder for at pendle og mere kapacitet. Måske skal nogle dyre afgange væk med en stor, meget forslugende færge. Jeg håber, vi når frem til alle de ting. Og så var der noget mere, jeg synes, at vi har sagt, men på godt og ondt, så plejer jeg at tale uden manuskript, så det har jeg sikkert glemt, men det kan jo være, at jeg kommer til at sige det til et valgmøde i stedet for. Men tak for det, at I lyttede til mig, og tak til Færgegruppen for det fine arrangement her. Ja, vi siger mange tak til Flemming. Og så synger vi den næste sang, der går på melodien fra Halifax til Spanien. Den bedste by på Ærø er Marstal, tro mit ord. For det er her de rigtige søfolk er og bor. Men kloge folk har taget vores færge, men de skal få øerne i klemme næste kommunevalg. Men kloge folk har taget vores færge, men de skal få øerne i klemme næste kommunevalg. Vi har en by med havn og vand, med skov og flot natur. Og her er plads til både leg og dejlig aftentur. Men det ser ud som kommunale mødelæg og alt. Vi er en del, som synes, at det er jord galt. Men det ser ud som kommunale mødelæg og alt. Vi er en del, som synes, at de med færgen jord galt. En by med atmosfære, med venskab og med pil. Det er det sted på jorden, jeg allerhelst vil blive. Men skal vi komme an på dem, der indtil nu har ført, så tror jeg, vi er mange, som må føle os forført. Men skal vi komme an på dem, der indtil nu har ført, så tror jeg, vi er mange, som må føle os forført. Ja, det går at stryge nu. Den næste taler er Jens Weiss fra Socialdemokratiet. Goddag alle sammen, og tak for invitationen. Jeg har bragt min egen talerstol med. Det var nok det her, det startede i sin tid med grundloven. Okay. Han er ikke højere. Sådan. Vi har denne dag vores grundlovssikrede ret til at stille os op på gader og stræder og kæmpe for den sag, som vi egentlig brænder for. Bare det foregår på en saglig og demokratisk måde, uden at skade andre, så har vi lov til at fremføre vores sag. Når vi i dag fejrer grundloven, er det uden at mange ved, hvor stor en kamp det måske var for at få den til at virke. Fra 1866 og frem til 1901, der kæmpede højre- og venstrepolitikere for at beholde den politiske indflydelse i Danmark. Det var Sønderjylland ikke en del af det. Og Ærø blev til et konge-enklave. Det var jo på grund af, at vi tabte krigen i 1864. Og det var vist grundstenen til det ærøske samfund, som vi kender det i dag. Stadig i kampen med omgivelserne for at overleve og udvikle øens samfund, og til gavn og glæde for alle borgere på øen.
En kamp, som er pågået siden. Siden da har vi haft kommunesammenlægning. Øboerne stod op for at bevare Ærø som en selvstændig kommune, og det lykkedes. Det forpligter os herefter til at samarbejde på tværs af øen. Mange foreninger og projekter har gennem tiden set dagens lys, og Ærøborgernes vilje til at skabe udvikling, den har der aldrig været tale om, eller har der aldrig været kunne sætte spørgsmålstegn ved. Med vores grundlovssikrede ret har vi kunnet samle os og holde møder, ytre os gennem medier og prøve at råbe magthaverne op. Sommetider er det sket uden et heldigt udfald. Men en Ærøbo giver ikke så hurtigt op. Er man indfødt eller tilflytter, skal man nok finde sammen i et fælles fodslag og igennem en forening, hvor der er medlemmer, der arbejder for samme interesse. Der ønsker man jo selvfølgelig at få indflydelse på de beslutninger, der skal tages. Fagbevægelsen har siden 1800-tallet brugt sin ret til at ændre arbejdsmarkeds- og samfundsforhold. Det er sket med held til glæde for os, som står her i dag. Det har lært os, at hvis vi vil ændre noget, må vi kæmpe for sagen. De 2 sidste frivillige foreninger, som har set dagens lys på Ærø, det er Hjertestarterforeningen og Ærø Søredningsforening. De er afledt af magthavernes manglende vilje til at imødekomme Ærøborgernes ønske om at blive behandlet, trods de store afstande, som andre borgere i Danmark. En ambulance til 6.000 mennesker og næsten 9.000 om sommeren, uden backup, det kan være livstruende for den enkelte. Da øens aldersgrænse nu ligger tæt på 52 år, er det jo i den ende af skalaen, hvor der kan tilstøde livstruende sygdom. Derfor har de 2 foreninger deres berettigelse, ligesom så mange andre foreninger her på øen. Mange her på pladsen er sikkert medlem af interesseorganisationen Genopret Marstal-Rykøbing-ruten. Og I står nok og venter på min udmelding i den sag. Jeg kan ikke love mirakler. Jeg kan ikke love en revolution. Men jeg kan love, at jeg går ind for, at der skal være lighed for loven. Vi skal være ærlige med de ting, vi siger og gør. Og det vil sige, at så frem der er nogen, der ønsker at besejle Marstal-ruten, skal de have mulighed med samme betingelser, som andre får. Jeg synes, at debatten samtidig bliver lidt afsporet, og at ytringsfriheden og handlemulighederne bliver begrænset af politiske tiltag. Skulle behovet for en rute være til stede, bør det overvejes at genindføre besejlingen af ruten i fremtiden. Og hvis behovet kun er i sommerperioden, så bør man overveje at besejle ruten i samarbejde med eksisterende rederier i perioden april til oktober, hvor mange turister, særligt på 2 hjul, stadig forsøger at lægge ruten over Marstal-Rykøbing. Det er en erfaring, jeg har gjort mig som overstyrmand på Skjoldnæsfærgen. Jeg ønsker mig, at vi nu og i fremtiden beholder muligheden for og retten til at bruge vores grundlovssikrede ret til at kæmpe for det, vi tror på. God kamp og fortsat god dag til jer alle. Og den sidste taler, det er Morten Suplevis fra Enhedslisten. Perfekt. Jamen, tusind tak, fordi jeg må komme her i dag og sige lidt. Jeg har også gjort det lidt klart. Jeg har ikke gjort det lige så meget klart med hensyn til grundlovstalen som de mange andre. Det vil jeg lade andre være om. Det er jo så også min første grundlovstale, så jeg skal også nok love at gøre det kort. Men jeg er glad for at være her. En ting er, at jeg er her på færgelejet og får lov til at ytre mig frit. Det betyder meget. Det er ikke alle, der får lov til det. Noget andet er, at jeg for en gang skyld er til et arrangement, hvor jeg er enig med DF's repræsentant. Det er rart. Så kan man se alligevel,
at vi ikke er så forskellige, og vi har interesser, der går sammen. Og det viser en side af det danske demokrati, som man sjældent ser, uden blokpolitik og uden mudderkast. Men det er også det smukke ved grupper som det her, som Marstalfærgernes venner. At de har en evne som ingen andre til at forene folk og skabe tværpolitisk politik. Og retten til forsamling er endnu ikke taget væk fra os. For ja, kære Marstalfærgergruppe, I er politikere, og jeres arbejde er politisk. I tager bare ikke parti. Og deri ligger også jeres styrke. I kan samle folk på tværs af alle barrierer mod et fælles mål. Og I skal være stolte af jeres politiske arbejde. For det er ikke let at lave tværpolitisk politik. Eller rettere, det er kun let, så længe det går godt. Og når folk næste gang møder jer på gaden og spørger, om Marstalfærgernes venner er politiske, så kan I med stolthed svare ja og nej. Vi er en apolitisk gruppe, som arbejder politisk. Og indgående de her nye plancher, så det er mig personligt. Jeg ville synes, det var super sjovt og en god lille kommentar til kommunalbestyrelsen. Hvis det var, at de dukkede op rundt omkring på private stakitter rundt omkring i byen. Jeg vil ikke opfordre nogen til noget, selvfølgelig, men hvad er det så, der får mig med? Hvad er det, der får mig fra Enhedslisten med til at bakke op om et projekt, som umiddelbart fremmer privatiseringen? Jeg gør det, fordi at jeg tror på, at vi kan. Vi kan være en ø i front. Vi har her på Ærø nogle helt unikke muligheder for at udvikle øen i trit med tiden og med respekt for traditionerne. Og med de kommende elfærger tager vi et godt skridt i den rigtige retning. Jeg er optimistisk. Jeg tror på, at vi får dem alle sammen. Men vi kan ikke bare læne os tilbage og vente på, at elfærgerne kommer slæbende ind med udviklingen for os. Som det mindste bliver vi nødt til at forbedre, forberede og vedligeholde en god grobund for øens udvikling. En god grobund kræver en god, frugtbar infrastruktur. Og den ikke bare for Marstal, men også for hele øen. Ærø-Expressen kommer til at dække dette behov, som blandt andet i kraft af billigere færgepriser kommer til at blive større fremadrettet. For vi skal tænke udvikling på Ærø. For der er ikke andre end os, der gør det. Men nu skal det ikke forstå sådan, at jeg mener, at katamaranen bare med et snuptag kan fjerne alle på Ærøs problemer med hensyn til at tillokke tilflytter og skabe arbejdspladser. Men den vil gøre det væsentligt nemmere at finde en løsning. Så ja, selvfølgelig skal Ærø-Expressen sejle på ruten her. Tusind tak. Jeg siger mange tak til Morten Schøpkevis, Flemming Bøje og Jens Weiss og Morten Schøpkevis. Dem skal vi nok komme til at høre mere til her i den nærmeste tid, og jeg ønsker dem en rigtig god valgkamp her til kommunalvalget. Den kommunalbestyrelse, der nedlagde færgeruten mellem Marstal og Rudkøbing, de var udmærket godt klar over, at vi ikke ville af med vores færge. Ud af Ærøs 4 færgeruter var Marstal-ruten den næstbedste, med overførsel af 161 passagerer og 55.000 biler. Det er jo så dem, vi mangler i byen i dag. De har taget færgen fra os, og Marstal er kommet til at ligge nede i hjørnet af Ærø på en pæn vej. Der er intet, der er blevet kortere, men der er rigtig meget, der er blevet længere til Marstal. Mange tager over på Spertors overfarten, og når de først kommer, ja, de overfører 500.000 mennesker om hvert år. Når de så kommer til Rudkøbing, så er der 2,5 time rejsetid til Marstal. Alle tvinges nu over Ærøskøbing, og det er langt fra alle, der synes, det er en fornøjelse. Fra politisk side har man favoriseret Vest-Ærø på bekostning af Marstal. Det er blevet meget langt til Marstal, som hele byen lider under, især de handlende og skolerne, men også private folk, som nu får færre besøg. Og det er trist hernede i færgehavnen, som før summede af liv. Tænk, vi må ikke engang sætte en planche op herhen, om at der snart kommer en ny færge til Marstal. I den forbindelse er det blevet skrevet meget om ytringsfrihed og censur og med ret. Vi skal have folk i kommunalbestyrelsen, ikke
som ikke vil lægge hindringer i vejen for Ærø-Expressen. Ærø-Expressen vil sørge for, at Marstal igen får en ordentlig infrastruktur til byen, og det skal vi være yderst taknemmelige for. Når kommunen ikke magter eller har lyst til at sørge for en ordentlig trafikal betjening af den østlige del af Ærø. Der bliver snart lukket op for aktiekøb til Expressen. Aktierne bliver på 1000 kroner, og køb nu rigtig mange aktier, så det økonomiske grundlag for Expressen bliver så gunstigt som muligt i opstartsperioden. Ærø-Expressen bliver en kæmpe succes. Så er der nogle plancher herhenne, og dem skal vi så have afsløret, og jeg giver så ordet til Lykke. Vi har så nogle plancher her, som I skal se på. Nu vil vi lige tage ned her. Og de 3 af dem er så dem, der er censureret, der ikke må hænge her. Der er kun én, der må være her. Nu kan I jo se. Og ellers så kan I... jeg skal være forsigtig her. Den må hænge her. Og de andre kan ikke ud i Havnegade og se. De hænger ude i Havnegade ved Flemming Bøjes netcafé. Så der kan vi læse om alt, hvad færgegruppen har gjort, og hvordan Ærø vil komme til at se ud, når vi får vores færge igen. Og hvis vi ikke får vores færge, og så om Ærø-Expressen, som er kommet ud af færgegruppen. Vi har ikke noget med Ærø-Expressen at gøre mere, men vi har trods alt, vi startede færgegruppen, og ud af færgegruppen kom Ærø-Expressen. At vi så ikke samarbejder med, at vi støtter op, og det vil vi blive ved med, indtil vi får vores færge. Og nu skal de her tages ned, så kommer de på en trailer, og så kan de være mobile, så kan de køres rundt og stå i byen på den trailer. Og så kan folk få lov at læse det. Så skal vi jo have den her nede nu må I hjælpe mig. Og bagved her, der hænger... nu skal de her ned, og så skal I se, så hænger der nogle Ærøfarver. Og så kan I jo sige, om de skal være hvide, eller de skal hænge i Ærøfarver. Så kan vi stemme lidt om det. Men nu skal I have nogen til at hjælpe mig med at tage de plancher ned. Ja. For de må jo ikke være her. Det er kun den, der må være her. Det har kommunen bestemt. Ja, tak skal du have. Er de nede alle sammen? Ja. Er de hernede? Ja, de 2 på mor. Nå, nu kan I jo sige, om de skal hænge, eller de skal være hvide. Nej, den skal være grøn. Den skal være grøn. Den skal ikke være hvid. Jamen, det er den på den anden side. Nå. Skal den vendes om? Skal den vende? Han skal bare males grøn på begge. Så maler vi den grøn. Hvad skal det være? Det skal der være Ærø. Så lad Ærø-flaget være der. Ja, I vil godt have Ærø-flagene, er det ikke det? Jo, det tror jeg også de fleste. Vi behøver vist ikke lige fremme med håndsoprækning. Eller nogen går til den ene, og den ene side og den anden side. Skal vi ikke sige Ærø-flagene? Jo, selvfølgelig. I stedet for hvide plancher. Ja. Okay. Halløjsa. Skal vi tage den sidste? Jesper fra De Konservative. Så kan det gå, hvor vej det skal. Ja, det kan jeg klare. Halløj, Ærø, boer og ligner her. I sø, i rise og køling. Vi kender os ikke vor kraft og vor sind, og ved ikke hvad vi må tør. Den mark kan ej knuses, den marstalske sjæl, ej kan den
kommer igen snart en færge tilbage til Marstal igen. Vi gør det dog ej for at hærge, vi følger fornuften, min ven. Studer i godt de kommunale budgetter, olieforbruget og tiden der går. Der kommer igen snart en færge tilbage til Marstal igen. Så er vi igen. Løjæren bruger hvorhen i Månær, i Søby, i Rise og Køling. I kender os ikke vor kraft og vor sind, og ved ikke hvad vi må tørre. Med magt kan ej knuses den marstalske sjæl, ej kan den nedtrædes med held. Der kommer igen snart en færge tilbage til Marstal igen. Vi gør det dog ej for at lave, vi følger fornuften, min ven. Studer i blot de kommunale budgetter, olieforbruget og tiden der går. Der kommer igen snart en færge tilbage til Marstal igen. Ja, du må godt tage den sidste.